Jeg er en ule. Flap, flap, flap. Flap, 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 flap. Kom her, misse, misse. Kom her, misse, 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 misse. Hvor er du, min lille missekat? Miau. Fuck you. Jeg hørte jeg godt, min lille missekat. Hvis du ikke snart kommer ud, så tager alt lyset i det her område, og så bliver du kørt ned. Slap. Og slap. Ja, kom over snart ud. Slap. Du må ellers skynde dig. Slap. Missekat. Sidste chance. Jeg vidste, du ville komme ud, din lille lort. Ej, du kan ikke bare tage lyset, mand. Har du så vundet, Trolderik? Ja, det tror jeg sgu da. Men jeg skal lige have præmien først. Jamen, hvad er præmien så? Karius kommer med den. Vent, betyder det så, at Karius står for præmien? Missekat. Jeg stoler nu på Karius. Er det ham, der kommer der? Det er det nok, når han kører så langsomt. Gud. Præmien er en fucking flyvende motorcykel. Trolderik og Kattemis. Jeg har præmien. Sådan der. Så I kan se det, når de her, tager den her. Sådan der, det er præmien, det var. Gud. Trolderik, jeg ved godt, hvad du tænker, men jeg kommer på andenpladsen, og jeg ved, du gider af den der. Så hvad med, at du bare giver den til mig? Det er jo et barn! Et fucking lortebarn! Barnet vil jo vokse op, og så vil det jo blive meget brugbart. Så hvad med, at vi bare lader... Præcis! Så derfor laver nogle andre pas barnet. Indtil han er klar. Så, Karius. Jeg ved det godt bedste, men det er fandme noget lort. Okay, hør nu her. Jeg efterlader præmiepengene også. Okay, så hold kæft med det der tuderi. For fanden. Karius, du har sgu allerede ødelagt ham.